Så er vi tilbage, folkens, med sæson 2, episode 2. Ja, lad os komme i gang. Vi har jo bygget det her hus midlertidigt i en svamp, men jeg tror, vi går ud og samler nogle træer og begynder at mine lidt, så vi kan få lidt ressourcer. Nu er det jo snart juleaften, og jeg glæder mig altid til jul. Det håber jeg også, I gør, for jeg får jo en Bandicam Premium i julen. I gør. Så kan jeg optage længere tid for jer, og det glæder jeg mig til helt vildt. Og hvis nu, at jeg kommer til at cutte, så er det på grund af, at der er et eller andet med familien, det jeg skal. Jeg havde lige noget tid lige nu til at kunne optage, så der er også alt muligt med skolen, vi skal læse til, inden vi starter igen i skolen. Så jeg håber, I vil respektere, at der kommer sådan. Nogle gange så går det lige en uge, før der kommer en video, men andre gange så kommer der sådan lige nogle i rapseren, I kan se. Og jeg mener, at den bliver uploadet lidt efter, at den anden gør. Men jeg håber, at I vil følge med, selvom det godt kan tage lidt tid. Hvis I ser Sagi MC, og jeg synes han er rigtig god til Minecraft, og jeg lægger et link til ham i beskrivelsen, så I kan gå ind og se, hvad han laver, på. Jeg synes han er virkelig god til at lave maskiner og sådan noget, og Enderman Farm og Turtle Wild og alt muligt. Lag. Fuck, det er sgu ikke for godt. Men der var også kommet noget PvP op, sammen med mig og en af mine venner. Lad os se. What the fuck? Se. Ding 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 ding. Det skulle allerede til på det. Hvad sker der lige for det? Tror jeg lige at lave nogle flere fakler. Lad os lige hakke noget kul. Og der kommer alt muligt op her. Lige her. Fordi at jeg synes, jeg kan give en julegave med, at I kan sidde og kigge på, hvad jeg laver. Og sådan noget. Også mig og ham Pingo, vi vil åbne en ny server for alle jer, der vil spille med mig og Pingo. Så I kan spille med os. Og der er en server, der hedder Matrix, som Sagi spiller på og sådan noget. Jeg synes, det er helt fantastisk at sidde og kigge på, hvad de laver. Og det er også der, jeg har fået min inspiration fra, for at kunne lave YouTube til jer. Så jeg synes helt klart, I skal gå ind og subscribe til ham. Det er ham, der har gjort sådan, jeg vil sidde og spille Minecraft for jer. Så det håber jeg, I gør ved ham. Han er nemlig en good guy, men jeg kender ham ikke sådan personligt, men jeg ser i hvert fald mange af hans videoer. Når for eksempel nu vi åbner, jeg vil gerne høre for eksempel på, jeg vil gerne høre for jer, hvad I mener jeg skal lave, og hvad jeg skal forbedre i mine videoer. Om jeg skal lave sådan nogle cuts, hvor jeg bare går ned og finder diamonds til mig, sådan at vi har lidt flere ressourcer, eller vi bare simpelthen løbe rundt og fælde træer, og så snakker jeg også. Det finder I ud af, men jeg tror jeg lige vil gå tilbage og smelte det ene stykke jern jeg har. Og så vil vi begynde at gå ned og mine.
det kan være, at for at det bliver lidt sjovere, at jeg kommer med sådan nogle tutorials, hvordan man kan bygge flotte huse, og jeg kan bygge for eksempel andre folks skin, men det kan I bare skrive i kommentarerne. Så skal jeg nok gå ind og kigge. Nu har vi da et stykke jern. Jeg tror, jeg vil lave mine lige her. Og jeg er 11 år, og jeg går på Vestervangsskolen, og i min fritid spiller jeg fodbold og sådan noget. Så ved I bare det. Og fordi der ikke har været nogen videoer op lige her, fordi det er grund jeg har været ude og spille nogle kampe for mit hold. Og jeg synes selvfølgelig det er rigtig sjovt, men jeg synes også det er sjovt at optage noget til jer for eksempel. Så kan I selv mene hvad I synes, men det synes jeg. I kan skrive i kommentarerne hvis I synes jeg laver dårlige videoer, men jeg bliver stadig ved indtil jeg ikke gider mere. Jeg synes det er så sjovt. Så klarer jeg lige nye achievements. Jeg skal lige lave nogle flere ovne. Så. Men i næste episode vil jeg nok begynde at bygge på huset. Fordi jeg tror ikke lige at jeg vil bo i den der svamp indtil jeg stopper den her sæson. Så jeg begynder nok at bygge på huset næste episode, eller så bliver det næste episode. Så jeg håber da at I synes I kan skrive i kommentarerne hvad jeg synes jeg skal mine, eller jeg skal bygge mit hus til næste episode. Så kan I selv bestemme hvad jeg skal lave. Og jeg ved godt jeg ikke har så mange subs, så hvis der ikke er nogen der skriver, så tager jeg bare en beslutning. Så kan I vælge at se om jeg skal bygge mit hus, eller jeg skal bygge min videre. Det bestemmer I folkens. Så. Jeg tror lige jeg vil udsmykke den her mine her lidt. Vi pauser lige episoden hurtigt. Ja, vi er tilbage, og det var bare lige noget der skete, men jeg har lige fået bygget sådan en stolpe her. Så jeg kommer tilbage når det er morgen. Vi ses lige om lidt. Så er jeg tilbage folkens, og jeg skal lave en ny. Hvorfor? Nå. Og så skal der bare laves min for the win. Men jeg tror faktisk vi stopper episoden nu her. Det tror jeg. Og så bygger vi videre på det der. Og vi bygger vores hus til næste episode. Når vi ses i næste episode. Hej folkens. Like, comment and subscribe. Jeg lægger et link til Saki MC i beskrivelsen. Jeg synes, I skal gå ind og subscribe på ham.